Hej alle sammen, og velkommen til Gæt, hvad vi skal lave i dag. Det skulle vel aldrig nogensinde involvere Pokémon-kort? Jo, vi skal åbne Pokémon-kort! Men nu har vi den der, og vi har altså to ETB'er. Den står nogen. Ja. Med masser af pakker i. Aha. Så nu skulle vi gerne få trukket en masse. Mm. Og Kjell han samler på Rainbow, så hvis vi får Rainbow-kort, så er det dig. Og hvis jeg brøvler, så er det fordi, jeg lige har været til tandlægen, og jeg kan godt mærke, at jeg brøvler lidt en gang imellem, fordi halvdelen af mit ansigt er lammet. Så er det sagt. Men hvad skal vi starte med den her? Helt op til dig. Fordi de her, der er mere i. Wow, hår. Nå. Vi starter med den nye, tænker jeg. Og det er sådan en her, og det, den har jeg valgt, fordi at jeg er på det her team. Og der er sådan en lille pin med, et promokort, og så er der 6 pakker i. Du er på det der team. På det her team. Så kunne jeg faktisk godt tænke mig at høre, hvad teamfolk de er på i kommentarfeltet, fordi at det er lige sidste Pokémon Go. Mm-hmm. Fordi at der er ret mange, der er... Jeg kan aldrig huske, hvad de hedder, men det er gode. Og vi kører ikke kort trick, vi kører dem bare igennem, fordi der er ret mange pakker. Ja. Der. Og vi har allerede udsendt mange af de normale, ikke? Mm. Mangler du nogle af de normale? Ja. Ja, det tror jeg. Og de er altså så seje, de her pakker. De er ret geniale. De er flotte. Mm-hmm. Det er sådan lidt atypisk, fordi at normalt så plejer det at være sådan noget med, at så er der sådan en Pokémon på eller sådan noget. Mm. Og her er der jo blandt andet et af Chase-kortene på, som er den der Mewtwo. Eller det er Chase-kortet, så vidt jeg har forstået i hvert fald. Ja. Hvad? De er fede. Vil du starte? Nå, du kører bare. Skal jeg starte? Du kører bare. Jamen, så tager vi dig bare fra toppen af. Lad os se, om der er noget spændende. Ja. Og igen. Okay, nice. Og vi kan ikke regne med kodekortene. Så vi gør bare sådan her. Vi kører dem bare hurtigt igennem, fordi der er mange. Og det er de bag os, det vi rigtig, rigtig gerne vil se. Så vi kigger. Var det reversen? Ja. Nej, det tror jeg ikke. Er det ikke? Nej. Nej. Æh. Nej, det kan jeg ikke nå. Nej, det var reversen. Der var reverse. Og... En Tyranitar, som der er været to af. Jeg vil meget gerne have min Dragonite. Den kommer. Den skal Dragonite V. Den kommer. Der er sådan nogle stykker. Den kommer. Lad os se. Tada. Tada. Jeg kan ikke finde ud af at åbne dem lige så elegant, eller gøre lige så elegant som dig. Det går da fint. Der er en dum fisk. reversal Gyarados. Der er noget skat. Der er noget skat. Hvad er det? Nej. Hvad er det? Det er den der metal udvikling. Melmetal. Melmetal V. Melmetal V. Den har jeg ikke. Min hattesamling. Ja. Starter på Big Oof. Det kunne være et godt tegn. Min næse klør. Ikke så godt. Vi ser. Onyx. Og igen, sættet er ikke så stort, så man kommer nok til at se mange af dem. Igen og igen. Mm. Magikarp. Reverse Holo. Og... En Snorlax. Husk i skolegården, der var det altid. Så er det bare sådan, hver gang man havde noget at bytte med, så var det bare totalt optur. Mm. Ja. Men det er sjovt, fordi dengang, der var man jo ikke sådan rigtig... Altså, der ville alle jo bare have... Charizard. Hvad noget, de hedder? Charizard og... Wow, hvorfor kan jeg lige pludselig ikke huske det? Mew. Nej, de der starter Pokémoner. Hvad fanden hedder de? Hedder Blastoise? Blastoise og Venusaur. Ja, Venusaur, der var den. ja. Og der er også de der Radiant kort. Mhm. Apropos! Skatte! Der var din Radiant Charizard. I holo? Nej, eller i reverse? Eller hvad? Nej, den er Radiant. Den, ligger, den, ligger, i, den ligger i den pakke, den skal ligge i. Skatte, så fik du lige... Radiant Charizard hands. Dun, dun, dun. Og den kommer der herhen, så. Ja. Yeah. Den er virkelig sej. Det er også sådan, altså... det der glimmer, der er der på. Ja. Yeah. At det er sådan noget, sådan lidt specielt noget. Ej, også prøv at se selveste Charizard'en. Ja.
sådan, hvordan den skinner på mausen. Ej, hvor du god til at trække. Kan man se det? Ja, man kan lige ane det. Det er faktisk ret sejt. Oh yeah. Jamen, there we go. Oh yeah. Og det skal lige siges jo, det er Cindy's pakker. Så det er selvfølgelig Cindy's. Men det kunne jo være, der kom ind til en følelse for hand, cherry pop og... Jo, altså. Nå, jeg vidste. Skulle der ikke være en skarn? Skulle der være en skarn? Der skal nok komme ind til. Så kører vi. Tada! Nej, hvor er det så? Nej, det er godt nok dårligt til. Nu kan I se, der er en Tyranitar. Nej! Tyranitar, why? Ja. Jamen, det vil vi også gerne have til dig. De skal nok komme. De er så fede, nogle af de der. Ja, det er genial artwork. Ja. Især på starterne. Det er dem, jeg er sådan helt forelsket i. Og en... Articuno. En Articuno. Ja, det var de 6 pakker. Jeg vil sige, det var 6 gode pakker i hvert fald. Så har vi lige så de to stuer. Her. De stuer. De stuer. Så lad os da bare lige få... Kom så, skatte. Åbnet. You can do it. Sådan der. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boom. Tada. Så må du vælge 5 pakker. Skal jeg starte? Det må du gerne. Jamen, så starter jeg bare. Så prøver vi at se. Om de her ETB'er er bedre, selvom det er meget random, hvad man får nogle gange, så er det rigtig godt, andre gange, så er det værre møg. Altså, jeg vil da sige, at i den der pakke der var det, hvad end den, de der pakker der, de hedder, så var det rimelig godt med sådan en Radiant. Nå ja. Charizard. Den er også godt. Reverse. Åh. Lapras. Den har du ellers. Nej. Men det må man også godt. Så er der sådan lidt versatility. Yeah. Kom så. Og så er der reverse. Big Oof reverse. Den mangler jeg også. Se, det var en af de kort, jeg så på nettet, inden Pokémon udkom, hvor jeg tænkte, det er fedt, fordi det er oppe i det der gym. Ja. Yeah. Hvor man battler. True. Den mangler. Det er sgu da mega cool. Ja. Sejrej. Ja. Det kunne faktisk også være sjovt at høre, om der er andre, måske, der har hørt det udtryk før. Det har jeg ikke. Kaldt Cindy en sejrej her tidligere, men det havde hun aldrig nogensinde hørt før. Nej. Så Jeg er fra Sjælland, det er nok derfor. Jeg skulle lige til at sige, fordi at det er fandme meget normalt her. Med og trainer og så Dragonite. Nej. Zapdos. Den mangler. Er det ikke en Zapdos? Jo. Jo. Men jeg har lovet i den vlog, jeg har lagt op i dag, at jeg godt kunne lave en lille video med, hvilke kort jeg har. Mm. Fordi det kunne jo være, der var nogle andre, der også samlede Pokémon, som synes det kunne være spændende, eller at vi måske kunne bytte på et tidspunkt eller noget. Pokémon Meetup. Ja. Radiant! Er det ikke? Er det? Nej. Er det ikke det? Nej. Okay. Et V-kort. Den mangler vi også. Slacking. Der er fremgang. Ja. Altså især på de kort, du mangler i hvert fald. Ja. Så er der fremgang. Så ved du godt. Altså, jeg prøver. Eevee og... Pikachu med hat på! Den manglede jeg! Den manglede også, og... Ja. En Snorlax mere. En Snorlax mere. Og det er sjovt, jeg sad bare sådan en med en video og sagde, at dem, der siger Pikachu er deres yndlings, det er bare sådan noget. Men... Man skal være en skarn. Jeg kan også godt lide Pikachu nu. Ja. Man skulle være en skarn, hvis man ikke kan lide Pikachu. Ja. Så jeg æder de ord igen. Ja. Reverse Zapdos og... En Venusaur. En Venusaur. I Hollow, som vi også har. Unomars. Kom så, Dragonite. Dragonite. Ja, eller Radiant. Eller... så. Eller en Rainbow til dig. Og... Oop. Og Radiant. Nej.
Og... der er noget. Der er noget. Den samme som før. For helvede. Ej! Jamen, så er der en mere af dem. Så er der en mere af dem. Jeg vil have min Dragonlight. Den er så sød. Den skal nok komme. I believe. Det håber jeg. I hope so. Det er som sagt bare booty slap den anden... i kassen. Ja, lige præcis. Men det prøver vi. Så er det bare ja, det. Der var den i reverse. Eneste kort, der kommer. Snowflakes. Men det er okay. Men igen, sættet er ikke så stort, så... Nej. Vi klarer det. Nå, der kommer der. En Pikachu igen. En Pikachu. Og en lille æderhals. En Spinarak. Og en Rattata. Big Oof. Ooh. Der var sgu en Charizard med, ja. Skal det? Har den mangler vi også. Den mangler vi også, ja. Mangler begge to. Nej. Når mangler begge to. Ja. Nej, hvor det kører, bom, skal. Bum, jo. Dø. Det, der kravlede et dyr på bordet. Ja. Det var ikke til mig. Sådan. Jeg virker ikke så begejstret, men det er jeg altså. Min... ja, jeg tænker meget over mit ansigt i øjeblikket, fordi jeg også som sagt har været det tandlæge. Reverse Eevee. Hvad er det for noget? Hvad er det? Nej, seriøst! Tre af dem der? Tre! I samme boks. Ej, okay. Er der nogen, der vil bytte? Nå, så fik vi da lidt pool til at kunne bruge. Ja. Yeah. Men ingen rainbow til dig? Ikke nogen endnu. Men... nu booteslapper du den, og så er der bare... Puls galore. Det er jo mit hemmelige trick. Så, kys. Bootslap. Bum. Nå, men du vælger bare fem pakker igen. Ved du hvad? Jeg kan gøre sådan her. Det er ligesom, når vi spiller 500. Ja. Yeah. Og ved du hvem, der vandt 500 sidste gang? Men hvem fører? Det er altid rart, hvis man kunne få sådan en chase-kort der i sin puls, så man ikke skal ud og købe det til sin samling. Ja tak. Åh, det var to. Den var grim alligevel, så det gider vi ikke. Og... Lapras. En Lapras mere. Jeg tror på det. Mhm. Edderhands. Spinarak. Og reverse. Den har jo ikke reverse. Sæt dig skidt. Fuck. Altså. Kom nu, Dragonite. Eller Mewtwo. Eller et rainbow. Altså, eller noget. Det er bedst, hvis det ikke er rainbow, så. Nej, jeg vil da have, at du får en rainbow også. Yeah. Til samlingen. Jeg er ikke særlig god til at hive det her ned. Det må jeg lige finde jer i. Reverse. Og... en du mangler, Executors. Men den kommer nu. Den kommer lige om 2 sekunder. Mm-hmm. Det er fordi den er måske på ferie. Den skal lige nu flyde tilbage. Okay. Ja. Gemmer det bedste til sidst. Og reverse er Squirtle. Og den har du også. Den har jeg nogle stykker af efterhånden. Men det er de samme rare, yes. Som bliver med at trække. Jeg ved det ikke. Men så bytter vi, eller laver en collage, eller... laver et eller andet med dem. I got you. Og... der er et eller andet. 3, 2, 1. Den samme igen. Ej, det var da sindssygt. Det er stadig ikke Dragonite. Ja. Det er nu eller aldrig. Der skal til at ske et eller andet. Ja. Jeg sidder rigtig utaknemmelig, hvis jeg sidder med to Charizards, så... Og reverse. Ja. Og... Kom så skade. Hvad er det for en? Ah. Men okay. Det var ikke en Dragonite. Skal I bare se. Er I klar? Charmander. Det er den første Charmander, vi har fået i dag. Er det? Ja. Det var sandt. Det er kun Bulbasaur og Squirtle, vi har fået. Kom så. Kom så. Nej. Den har vi også. Ja. Alright. Kom så, skal. Det er der har trukket alt det gode.
Er det? Ja, så nu trækker de en til. Og... I... Og... Se... Nej... Blastoise igen. Det er så nummer 4, vi trækker dobbelt af, så... Kom så. Magiske læber på den her. Spinarak. Pikachu. Den grimme fisk. Kom så. Nej. Lapras mere. Nå, men det var så nummer 6, der er dobbelt af. What the... Wow. Ok, ja. Tror jeg nok. Så er det op til dig, Skan. Så er det op til mig. Til at redeem os, eller hvad? Ja. Dragonite. Jeg har sådan en fornemmelse. Kom så. At det måske ikke kommer til at ske. Kom nu, skat. Eller... Prøv lige, er det ikke den, der kan være dit på? Det er... Og det? Nej, skat. Helt seriøst. Det er nummer 4. Det er nummer 4 af dem. Wow. Ej, okay. Nå. Ingen Dragonite. Ja, jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige. Nu er jeg nok indrømme. Det er godt nok vildt. Altså, at de samme kasser... 4 af dem. Wow. Det var godt nok sindssygt. Men... Stjernen. Vi... ansigt. Vi fik... en Charizard. Og vi fik... 2 Charizard. Oh yes. Det må være de gode, tænker jeg. Ja. Yeah. Og så er der selvfølgelig alt det, du ikke har. Det er jo også godt. Og det er det. Og det skal man også være taknemmelig for. Mm. Det skal man. Min Dragonite. Det skal nok gå, men det skal. Så må vi besøge Tiv på et tidspunkt, så... Må vi have flere. Der er ikke andet for. Nej. Hold da op, der ruder. Ja. Det skal lige se. Alt for meget. Og kort, og bunker, og en blomst. Lidt af det hele. Men det var det. Så må jeg i gang med at sætte i mig. Ja. Yeah. Jeg keder dig ikke bare en rainbow tail. Nå, det er helt okay. Men det er det, jeg keder. Nej, det skal du ikke være ked af. Jo. Der var 2 Charizard til dig. Og der var 4 Melmetals. Vil du have en? Nej. Lortekort. Det er mit nye hadekort, tror jeg. Ja, det er godt. Det er et snydekort. Et snydekort, det er joker. Ja. Så gælder den for alt, så det er Radiant Blastoise. Nå, ja. Ja, om noget eller noget. Ja, nå, tak fordi I gad at se med, venner. Ja, tusind tak fordi I gad at kigge på, at vi åbnede alle de pæne kort, der sendte sammen. Og kunne I tænke jer, at vi åbner mere Pokémon, så må I da godt skrive noget i kommentarfeltet. Og hvis I vil se mere til Kjell, så må I også gerne skrive det i kommentarfeltet, fordi så har vi da nogle sjove idéer, vi nok laver, om I skriver eller ej. Mm. Men, Og husk at ringe med klokken. Like. Abonner. Man må ikke gøre sådan noget. Nej. Man skal gøre sådan noget. Præcis. Kun kærlighed. Kærlighed over det hele. Kærlighed. Han er så sød. Nej. Men tak fordi I så med. Husk I dejlige, husk I fantastiske, og husk I er super skønne. Og så dig. Lækre. Især dig. Nej. Især dig. Vi ses i næste video. Tudelu. Tudelu.